Jeg er endnu på Sardinien et par dage nu. Det er den 14. juli. Og jeg vil bare lige give dig sådan en hurtig status. Her er fantastisk. Hele ferien har været mere end vidunderlig. Fra morgen til aften og natten med. Alt er simpelthen godt. Jeg stornyder det. Jeg elsker at rejse på den her måde. Jeg trives med at være alene, fordi jeg hele tiden tager billeder og laver videoklip til folk, der gerne vil være med i det derhjemme. Og nu tænker jeg bare lige, det er tidligt. Klokken er lidt over 8. Jeg skal nemlig have pakket teltet sammen og være ude af campingpladsen klokken 10. Og nu giver jeg en lille hurtig status. Jeg kom jo til Innsbruck med nattoget, og så kørte jeg, fordi der var varslet regn heroppe, ned til Gardasøen og havde en par skønne dage sammen med min veninde Franka. Videre herned for at opleve flere af de her fem fantastiske smukke byer, der ligger i det her område. Og så videre ned for at hilse på vores venner her på campingpladsen. Hernede syd for Firenze. Ud overnatning på Livorno, eller i Livorno, for med en 4,5 timer sejlads at kunne tage til Bastia eller Bastia. Her var der varslet regn, så derfor blev jeg faktisk her på Korsika på et bed and breakfast her. 3 overnatninger. Men jeg havde dog en tur op her, som jeg har filmet. Og så videre ned mod campingpladsen på Calvi. Og så af kystvejen ned til Bonifacio med flere skønne og dejlige overnatninger. Det var ikke så meget det her at nå. Jeg nåede simpelthen ikke derind, fordi at man må jo prioritere, når man har sådan cirka en uge eller lidt over. Så en lille færgetur på en lille, ja, 50 minutter. Og så direkte ud og overnatte på en campingplads heroppe. Helt fuldstændig skønt område. Og det er her, man tager til med sin windsurf. For at windsurfe fra hele verden. Yes, videre ned for at opleve noget arkeologisk her, og over på en campingplads her. Videre forbi den der smukke by, der er her. Og så kørte jeg ned for at overnatte her, og det var i øvrigt her, at jeg blev så dejligt, dejligt korthåret i denne her varme. Hen over øen, for her at ville gerne have taget folk med mit kamera for at opleve denne her bugt, fordi den skal opleves fra kystsiden. Og det havde sådan set booket ind og betalt for. Og så kom de i går morges, altså, og sagde, nej, desværre, vi aflyser turen, fordi der bliver meterhøje bølger. Og jeg kiggede ud, og der var ikke en vind, der rørte sig. Men som vindretning var det, jeg kunne se i løbet af dagen, så var det helt fantastisk godt, at vi ikke var ude, fordi det havde været for farligt med de små både. Og lige da han sagde det, så kunne jeg bare mærke sådan en lettelse i hjertet, fordi jeg tænkte, jamen der er kun sket positive ting i denne her ferie. Kun. Så der må være en højere mening med det. Jeg var bare taknemmelig. Jamen altså, så det har bare været super godt. Nu skal vi i dag, når jeg pakker teltet sammen, så skal jeg hen over det her område for at have en eller anden overnatning, inden jeg i morgen tager færgen kl. 17. 12 timer over til Palermo, og så er det meningen, at jeg var rundt i det her område. Og så går turen jo 20 timer sejlads til Livorno, og så hjem igen til Innsbruck og hjem. Og nu kommer det sidste, jeg vil sige. Jeg har købt en kasket mere, fordi de har lavet hedebølge. Hedebølge. Og jeg mener, jeg kørte over Korsika i 46 grader, var der i min tanktaske, inde i skyggen. Så kan du selv regne ud, hvor varmt det var at sidde i det der uldtøj, almindelige tøj. Og jeg sover i et telt, hvor der om natten er mellem 30 og 32 grader. Men det er intet mod, hvad de har lovet nu. Fordi jeg så, det her er hedebølgen, men nu bliver det endnu værre. Kunne jeg læse mig til på DMI? Eller på nogle danske medier. Det bliver varmerekord. Det har været 47 grader, tror jeg, de sagde på Sardinien. Nu bliver det 48. Og jamen altså, det er helt vildt. Det er fantastisk. Det er en oplevelse. Jeg synes, det er spændende. Lidt ligesom at spille på et klaver fra dur til mol, eller mol til dur. Og opleve det her med at have ligget og svømmet 450 meter i isvand. Og ligesom korporeret, hvad hedder det? Corporate weather hedder det. Det hedder at kunne udholde, at kunne dele ved. Altså at være glad i det der kolde vand. Og så opleve,
nu at sidde i en sauna og køre motorcykel i store, store støvler. Men det er en fornøjelse. Jeg er helt vild med det. Jeg må gøre ligesom de der krigere, bare, som er symbolet på det der flag fra Sardinien. Jeg må bare kæmpe mig igennem det, og det gør jeg, og jeg nyder det. Og alt er altså godt, og lover at passe godt på mig og har masser af vand med. Så må den ikke det hele det går? Det tror jeg. Tak fordi du kigger med, og have en vidunderligt dejlig dag.